Godmorgen alle sammen, og velkommen til. Så, hvad siger du? Hvornår pranker du mig igen, Christian? Jeg tror, du var så fucking vildt til at lave. Godmorgen alle sammen, og velkommen til. Endnu en dag i mit liv. Tak fordi I trykkede afspil. Det er jeg sgu glad for. Jeg skal på arbejde om 3 kvarter. Men inden da skal jeg lige ned og have noget at spise, så jeg kan få noget ned i min mave, så at jeg kan blive klar til at arbejde. Jeg smutter på arbejde, og så når jeg kommer hjem, så smutter jeg til fødselsdag, og så må vi se, om jeg får filmet nogle clips derude. Nå! Nobody listen to techno! Det er helt ude af fokus, det her. I love you like a love song, baby. Så du det dog came jeg sat på sidst? Ja. Var det på folk? Nå, du på lige, ja. Den er blind. Nu bliver jeg træt. Oh, den fuckede bare linsen helt op. Og oh, hvordan fanden har du fået til at se hvid ud? Hvid? Det... Ja, det har jeg bare gjort. Oh. Du kan godt stå lidt langt væk, så vi kan få det hele med. Og lige. Ja, kom med ind. Hold da i the door, come here. My little dog. Du har vinden, ikke? Det er synd, hvis du taber den. Det er sådan her. Du går sådan her. Benjamin, du er eddende op i hovedet på den. Den er den mega god. Det er sgu den bedste, der. You big boy! Åh, for helvede. Du kan ikke slet. Au! Så er vi kommet hjem for fødselsdag med min bedstefar, og det var super hyggeligt lige at se familien igen. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med i dag. Så ses vi først igen på mandag, fordi at jeg holder fri fredag, lørdag og søndag. Og så kommer der en ny video ud mandag igen. Så vi ses på mandag alle sammen. Hej hej.